Har dit kamera også æseløre som det her? Altså på kameraremmen? Jeg er ude rigtig, rigtig tit, og jeg ser rigtig mange mennesker rende rundt med et kamera om halsen eller på skulderen eller lignende. Og de fleste, de bruger den kamerarem, som fulgte med kameraet, og det kan jeg godt forstå. Men alle de kære kameraproducenter, de er rigtig, rigtig dårlige til, og det er ligegyldigt, om vi snakker de små kameraer, de mellemstore kameraer eller de helt store kameraer, om vi snakker Nikon, Canon, Pentax, Olympus, Panasonic, hvem som helst vi taler om, så viser de alle sammen, hvordan man skal putte remmen rigtigt på sit kamera på en forkert måde, synes jeg. Så derfor så tænker jeg, da jeg lige fik det her Nikon D610 ind ad døren til at teste lidt af, så tænker jeg, nu skal jeg have sat remmen på. Lad mig vise jer alle sammen, hvordan man gør det på den rigtige måde, så i stedet for, at vi har de her forbistrede æseløre, der hænger der og dingler. Nu er vi kommet hjem med vores nye kamera, og vi har vores kamerarem her. Sørg selvfølgelig for, at den er helt lige, så den ikke er snoet på skulderen. Godt. Vi starter i den ene side. Så i stedet for at gå ned der, så sørger vi for at gøre det hele baglæns, så vi kommer udefra og putter den ind igennem øjet. Sådan der. Se, der er den her lille plastiklåseanordning, fastholder ting, som jeg ikke ved, hvad vi skal kalde. Den skal blive på den side af øjet hernede, som er tættest på remmen, på resten af remmen i hvert fald, så enden kun stikker igennem. Så tager vi enden af kamerastroppen og putter igennem det her lille øje. Og hvis den driller dig, så tryk dem lige sammen og så skub til ringen, i stedet for at prøve at skubbe remmen igennem. Det er meget nemmere. Den trækker vi ind, og den lader vi lige sidde der et øjeblik. Det må den gerne, men den skal ikke blive siddende. På remmen der har vi så også den her plastiklåseanordning. Den trækker vi lige lidt ned, fordi nu skal vi gøre det hele baglæns igen. Så i stedet for at gå ind i det nederste hul, og så det øverste, så den ligger og stritter, så gør vi det, at vi lige laver et lille øje her, sådan der. Og så i stedet for at gå ind i det nederste hul, så går vi ind i det øverste hul, sådan der. Så remmen, enden af remmen, den faktisk er inde i det øje, som du ser her. Vi trækker så en lille smule i remmen, og så går vi ind i det nederste hul her. Vi prøver at se, om vi kan gøre det, så I også kan se det. Det vil jo nok være det allerbedste. Sådan her. Så skal vi lige have den ind i med sig. Sådan. Så nu ligger den simpelthen som en lille øje ind i det store øje. Den trækker vi lidt ned, så der er en lille stump her. Og så trækker vi remmen til, så den er låst til. Så langt, så godt. Se, nu er der ikke nogen ting, der flagrer. Den her lille plastikanordning, der sidder hernede, den tager vi så og skubber op over alle tre lag af remmen, som er her, for at holde den på plads. Og det er faktisk ikke særlig svært. Man skubber bare lidt. Og så har du din kamerarem siddende på den bedste og pæneste måde, så der ikke er noget, der flagrer. Så næste gang, du kommer hjem med et kamera, og du skal til at sætte en rem på, så prøv lige at se den her video en gang til, så er du sikker på at få det gjort på den bedst mulige måde. Men nu siger jeg jo, at det her det er den bedste måde. Det er i hvert fald min bedste måde at gøre det på. Jeg har ikke set nogen andre løsninger, som er bedre. Hvis du kender til en måde, der er endnu bedre end denne her, så skriv det i en kommentar, enten under videoen her på YouTube, eller inde på studieb.dk, fototvlive.dk, zoomonline.dk, hvor du nu end ser denne her video henne. Skriv, hvordan du gør det. Link eventuelt til et blogindlæg, eller hvad ved jeg, hvor du måske har vist nogle billeder af det, eller endnu bedre, en video. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at se, om der er en bedre måde at gøre det på. Det her, det er min måde, og den tager kun et øjeblik, og den fungerer rigtig godt. Det var det lille tip. Næste gang du skal lukke en kamera, eller i hvert fald sætte den på et kamera, så gør det på den her måde. Du fortryder det garanteret ikke. Vi ses!